det er så part 2. Hvor vi i dag skal op i dumpertrucken. Nej, i den der, sådan der, jeg ikke fik vist. Sådan der, han har. Og så er der også lige den der lille mini en. Men jeg går ikke op i den endnu. Fordi at han kørte lige hen mod mig, så jeg går bare rundt om huset lige nu. Og så går han... Eller... Nej, jeg går først hen... Jo, jeg går først hen i den, som jeg sagde, jeg ville gå hen i. Og så bagefter, så går jeg op i den, som jeg sagde, jeg kan gå op i part 1. Men nu er det jo part 2. Og ja. Og der er også lige den her. Den sætter jeg mig ind i. Ej, jeg går ud igen. Nu går jeg op i den. Det er fordi dumpertrucken, den er mere spændende, synes jeg. Det er den nok også for jer. Den er nok også mere spændende for jer. Tror jeg nok. Fordi at sådan en ser man altså ikke ret tit. Men det her, det er altså første gang, jeg ser sådan en dumpertruck. Den lægger jeg lige ned. Sådan der. Jeg får jer lidt ned. Og der er også et sidespejl her. Det er det næsten i alle sådan nogle køretøjer. Eller det er nok i alle køretøjer. Men så går jeg jo ind i den forkerte side. Fordi den her side er låst. Og det er så svært at komme op igen for mig, når jeg ikke er så stor som de voksne. Men det er fordi, der er også en skovl her. Det er lidt spændende. Jeg har en skovl der, og her, og der, og alle vejene. Og jeg kom op hurtigere end i den anden side. Stolen, den kan jo vende om. Så man kan jo gøre sådan her. Næsten lige der. Okay. Det er nok fordi, jeg lige vente sådan en det gider. Sådan der, nu gider den. Sådan der, nu sidder vi omvendt. Og det. Der er lidt den her. Og så kan jeg også lige vende mig tilbage. Og der er rettet. Op i dalerne. Og jeg gætter, at den der, den kører man på. Og den der, den bremser man på og kobler. Og så har der nogle gear. Jo, der er sgu en kæmpe gearstang. Det er der. Okay, nu kommer det, der er mest spændt på. Vi skal op i dumperen. Dumpertrucken. Og jeg ved ikke, hvad den hedder. Jeg kalder den bare for dumpertrucken. Og hvis I ved, hvad den hedder, så bare skriv det ned i kommentarerne. Fordi at, jeg ved ikke om jeg... Altså jeg tror bare at den hedder en dumpertruck. Men prøv at skrive ned i kommentaren hvad den hedder. Og hvis den hedder dumpertruck, så bare skriv dumpertruck.
Så vi er. Den havde jeg ikke lige opdaget. Jeg troede, det var en kæmpe bus, der bare stod. Ja, fuck er det. Nå, men det er da godt nok lidt spændende. Den er til at komme op og nedad, så der er den der om bagved den der, den løser alle tingene af, og den der til den kommer tilbage igen. Den der. Her er rettet. Men spørgsmålet er bare, hvor nøglen er. Så jeg kan tænde den. Fordi så kan man jo tænde den. Tænd den. Jeg tror det er herhen. Den gør det. Men jeg kigger lige over det hele. Den er lige der. Tænder den. Just kidding. Det gør ikke sådan noget, fordi det er min nabo. Shit. I have shit in my boxer XD. Spider-Man. What you gonna do to your pants? Ja, Gabi. Liam. Strawberry. Jeg hører mørk en psykopat, som du siger. Og psykopat, det er sæsonen, er det jo, som du siger. Den kan køre 30. Kan køre op til 30. Husk at se part 1 af den her. Hej.